kreativitet, oplevelser, frirum. Refshaleøen, den glemte ø, nord for Amager. Et historisk landemærke. Kun et stenkast fra den pulserende storby. Nu en spirende oase, men stadig ubetrådt jord for mange københavnere. Igennem 125 år var Refshaleøen hjemsted for skibsværftet Burmeister & Wain. Værftet har en fortid som Danmarks største arbejdsplads og verdens førende skibsværft. I BRV-hallerne blev der produceret store containerskibe. Tungt og opslidende arbejde. Slag fra jernhamre. Metal mod metal. Gnister fra svejseapparater. I 1996 gik BRV konkurs og var tvunget til at dreje nøglen om. Efter værftets lukning lå øen stille hen i mange år. De gigantiske industrihaller står nu tilbage som ikoner for en storhedstid. Men tiden står ikke længere stille ude på Refshaleøen. Det kreative vækstmiljø trives, og hallerne rummer i dag actionprægede oplevelser, spænding og latter. Øens potentiale er genopdaget. Men kun på lånt tid. Refshaleøen er udpeget som perspektivområde indtil 2021. Det betyder, at der endnu ikke er en samlet plan for øens udvikling, og at alle nye aktiviteter er midlertidige. Øens fremtid er derfor uvis. Forbliver øen som den er? Et inspirerende frirum, et åndehul væk fra Københavns stress og larm? Eller ender det hele i højglanspolerede stålfacader og nybyggeri i massevis? Refshaleøen. Lav horisont og højt til loftet. Levende og fuld af liv. Forhåbentlig også efter 2021.